synes du om at køre med NT's flatloader? Det er perfekt for os. Det er tidsbesparende. Det har vi også set på videoen, hvor meget det kommer. Og så det, som betyder allermest, det er sikkerhed. Og fordi vi kan bruge de klemmer der. Og de har ikke den der undskyldning for ikke at bruge dem, som vi har på den gamle. Ja. Og så sidder de også oppe i den rigtige højde. Ja. Den gamle her, der sidder de hernede, og den nye, og det er jeres, der sidder lidt heroppe. Ja. Så de sandwich-elementer, vi to herovre, der er det perfekt. Ja. Jeg har lige haft en læs nu her, hvor jeg ikke kunne gå ind med den der, fordi jeg skulle have den anden til det, fordi han har klemmerne. Ja. Ja, så, og det er sikkerhed. Ja. Og selvfølgelig også penge, fordi vi har jo haft, hvor de måske drejer lidt skarpe i svingen, og så ligger de sådan ned. Ja. Det koster masser af penge, når det element der. Ja. Så på det vilkår der betyder det meget. Hvordan er det i forhold til at skal ud ind i traktoren sikkerhedsmæssigt og arbejdsmiljømæssigt? Jamen, det betyder selvfølgelig meget. Vi har nogle dage, hvor vi flytter 38 flat på en dag. Så det er mange gange ud og ind. Og du skal også om bagved for at måle, om du har den rigtige højde. Det gør den jo selv her. Ja. Så du sparer jo rigtig mange skridt. Ja. Og det er der slitage på knæ og sådan noget.